Hvad fuck er det, du ved, mand? Jeg sidder og filmer video på mit kamera, og det er sjovt. Jeg ved ikke, om jeg skal filme mere eller gå i skov. Jeg vil gerne ud med hunden, men jeg har ikke en. Jeg vil gerne have hunden med for at træne mine ben. Hopper op og ned, men det gør, for det er sjovt. Og du kan ikke gøre noget, fordi jeg har en lammegård. Og du vil ikke have den med, fordi jeg har en kue her. Og hvis jeg har en kue her, så går det til barber. Hey! Wow! Jeg fik den. Han ligner en nisse.